Føj for satan. Velkommen til vloggen i dag, alle sammen. Klokken, den er ved at være gåtid, så jeg har pakket alle mine ting, og så vil jeg se, om jeg kan få lagt min taske og min rygsæk, min kuffert og min rygsæk nede i receptionen, så jeg kan hente den her senere. Men det finder vi lige ud af. Goddag. Goddag. Jeg har sat mig meget lort med mig. Filmer du også af det? Igen, så fik jeg ikke spise noget på hotellet, fordi jeg er en klaphat. Og ikke lige får det omregnet ind med. Men ja. Nu skal vi snart optage. Jeg får lige noget at spise, lige noget vand. Og så tror jeg, at deltagerne de er lige inde og få make-up i hovedet og nu er. I hovedet, og så skal vi egentlig i gang i dag. Den sidste dag, desværre, men det er dejligt. Så skal der bare knokles. Nu er kongen på sæt. Hej. Man kan ende med næsten bare starte. Altså, der er en ansat til kun at tygge tyggegummi. Ja, det er det. Det er med 5 balance, men nu kan jeg vel lægge den op her. Nu har vi optaget første runde, eller første afsnit i denne her for i dag. Vi skal optage to mere. Nu skal vi ud og have frokost. Og jeg skal have en Red Bull for at få noget energi. Og nogle vinger. Det er koldt lige herinde, og det er indenfor. Eller, jeg går indenfor. Så er der frokost og Red Bull. Så er vi i gang med sidste afsnit for evigt. Eller på den her omgang. Og jeg er på min tredje Red Bull. Det er godt. Jeg tror, jeg har drukket for meget Red Bull, fordi at det ikke er sidste afsnit, vi er gang i. Det er det andet sidste. Klokken er kun 1:30. Så er vi færdige med andet afsnit nu. Andet afsnit nu. Vi var ikke færdige lige før. Vi skal i gang med det sidste og tredje afsnit nu. Kort, det sidder i kameraet nu. Okay. Så er vi færdige med alle afsnittene, og så skal vi lave sådan nogle, hvad hedder sådan noget? Hvad kalder vi det? Outroer. Som er sådan en outroen på alle afsnittene. Det er perfekt. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se, men det kommer sikkert til at være rigtig smukt. Så er vi færdige for i dag. Det hele, vi har lavet outro, alt. Vi er færdige fuldstændig for den her omgang. Det er dejligt at være færdig, men også så modig, for det var dejligt at lave. Jeg skal lige over afle med min microport, det glemte jeg. Så er vi færdige. Jeg er træt. Men jeg tænker, at jeg skal i noget andet tøj. Det her det lugter nok lidt af sved. Started
kommet til Odense. Nu skal vi finde hjem. Jeg er fandme træt. Og der er lige et kvarter til bussen, den kommer. Så jeg sætter mig lige på McDonald's, fordi jeg skal have noget at spise, bare lige for at få varmen. Fuck, hvor er jeg træt, mand. Så skal vi med bus nu, og så er vi snart hjemme. Så er vi snart hjemme. Jeg skal bare hjemme i seng nu. Jeg tror egentlig bare, at vi slutter vloggen her af for i dag. Der er ikke så meget mere at vise, for jeg skal bare hjem, redigere, smide videoen op, så den er klar til i morgen, og så skal jeg i seng. Så ja, tak fordi I så med. I morgen der skal vi hente Freja. Hun har været lidt småsyg, mens jeg har været i København. Har haft lidt feber og sådan noget, men hun skulle være frisk nogenlunde igen. Så hun godt kan komme med hjem til far. Så ja, jeg skal hente hende i morgen tidlig. Det er faktisk rimelig tidligt, så det er derfor, jeg bare skal i seng så hurtigt som muligt. Så ja, det er også lige meget. Det ser vi i morgen jo. Men tak fordi I så med, og så ses vi i morgen. Nu er vi forbi København. Det har været nogle dejlige dage i København. Det er godt at komme i gang med at filme igen. Og jeg gav fandme med til at se, hvordan det kommer at ændre mere og mere. Jeg tror, det bliver godt. Ja, det er jeg næsten sikker på, så... Ja, jeg skal selvfølgelig nok se til, når det kommer, men... Jeg tror, det er første dag en gang i, hvad de sagde, februar, tror jeg. Men jeg skal selvfølgelig nok sige til, når at det kommer, og gøre opmærksom på det, så I kan se det. Men tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej hej.